Nå, jeg skal i hvert fald finde midten af rummet her. Prøv at se. 1, 2, 3, 4. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Det er lige en for meget. Jeg skulle gøre lidt mindre i hvert fald. Okay, jeg ved det. Han ved det, folkens, han ved det. Så klasset skal nok flyttes herind til herfra. Sådan der, det bliver klasset. Og der er måske får en stilklods pickaxe. Og hertil skal klasset også være. Det skal nemlig rykkes indad. Så det skal være der. Så er der en midter lige der. Er der så også en midter lige her? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Der er en midter lige der, ja. Hvad med her? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Godt nok. Så er det faktisk lige højt, lige over det hele. Så midten, den skulle være... Er det lige her? Det er vist lige her. Så sætter vi enchantment table der. Og sætter vi nogle bøger rundt. What the fuck? What? Hvad sker der? Fordi... Hvad? What? What? Hvad sker der for bogreolerne? Okay. Er det en... Det må være en glitch eller sådan noget. Hvad sagde den der? Det var sært det der. Så må vi have bogreoler, der er gennemsigtige. What the fuck? Gennemsigtig bogreol. Hvad? Wow, jeg kan også se igennem ned til næste ned under. What the fuck er der sker? Nå. Jeg går ned og laver en diamant pickaxe nu i hvert fald. Se om den får en god enchantment. Det håber jeg i hvert fald. Lad mig komme ind. Tak skal du have. Diamant pickaxe. Og håbe på en god enchantment. Det er trods alt en diamant pickaxe jo. En helt frisk en. Vi er en på min efterskole, som hedder Rasmus, som folk kalder ham Ralle. Ralle er jo også det mest anvendte kælenavn, eller øgenavn til... det kan både være kælenavn og øgenavn, men det er det mest brugte øgenavn, som er kælenavn til folk, der hedder Rasmus. Lad os se, om han kan op i level 30. Han kan ikke gå op i level 30. Ej, der mangler lige... Jeg tror, jeg har lidt lettere til at kunne lave nogle flere bøger. Det burde jeg have. Jeg skal ud herfra, det er rigtigt. Jeg vil helst gerne en charter day level 30. Du skal gå ind ud af spillet, så er de normale. Det tester jeg lige, når jeg har fået lavet mig en ekstra bog. Skal jeg ikke bruge... Ej, jeg skal vist bruge lidt mere papir end det her. Nej, du... Det var faktisk nok med en. Sådan. Ekstra bog. Rasmus er en nørd, han læser bøger. Ja. Har også engang en løgn. Men jeg læser mest i, når jeg kører i toget, det der. Eller tager toget. Faldt jeg ud over kanten. Og jeg var lige en hest der et øjeblik.
Og så sætter vi lige den der. Så prøver jeg at lægge ud ind og spille, og så se om det virker det her. Der skete ingenting. Prøv at gå ind og ud, men der skete ingenting. Så det kan være, jeg er nødt til at leve med akavede bogreoler her. Det kan også være, at jeg skal lukke spillet ned, eller sådan noget. Nå, lad os prøve. Ah, den kan kun op til 28 nu. Så vil jeg hellere prøve at se, om ja, der er en ekstra ko her, eller nogle flere køer herinde, så jeg går ind og slagter nogle køer. Det var kun tre køer, eller to køer måske højst, jeg skal slagte. Jeg ved ikke, om man kunne skinne en ko, men det lyder bare ondt. Men man kan også skinne får jo. Den gav ingenting. Jo, der var lige der. Så er der kun en til. Yeah. Gav den ingenting? Nej, den gav ikke noget leder i hvert fald. Nå. Der er ingen så ko herinde, der bare venter på at blive slået ihjel. Gav den heller ikke noget leder den her? Oh my god. Spillet hader mig. Hvor er de køer? Hov, der er en ko derinde. Blablabla. Yes. Så fik vi nok leder. Jeg tror den næste jeg skal have lavet, det er en bro. Men det har jeg sagt flere gange jeg skal lave nu. Så det får jeg nok ikke lavet. Men jeg vil gerne have lavet en bro i hvert fald. Eller et par broer i hvert fald. Jeg vil komme over på at lave det. Kan vi det? Ja, det kan vi godt. Det kan jeg godt. Bare tro på dig selv, Rasmus. Du kan godt lave det. Du kan godt. Man kan alt, hvis man bare tror på sig selv. Sådan der. Skal jeg fat i. Sådan der. Yes. Og skal vi have fat i noget tree. Rups. Rups. Sådan der. Og en ekstra bog. Vent, fik vi den lavet nu? Nej, det gjorde vi ikke. Hvad får du ikke der? Sådan der. Oh, wow. Slap af. Så er den bare der. Jeg kan lige prøve at genstarte spillet fuldkommen. Så se om det virker. Minecraft. Så prøver jeg at genstarte det i hvert fald. Hvad så, Molotov? Hvad laver du herinde? Dig kender jeg da. Dig har jeg set et par gange. Hvad så? Hvad skylder denne ære? Rasmus, når du er i en forlystelsespark, er du så til vilde ting eller milde ting? Jeg er nok til lidt af en blanding. Jeg er lidt af en tøsdreng nogle gange, så det er nok en blanding af både milde ting og vilde ting. Hvornår Steffen styrer mig igen? Det ved jeg ikke. Jeg er ikke Steffens sekretær. Han streamer, når han får lyst til det i hvert fald. Jeg tror faktisk, jeg så en sugarcane blok. Jeg har prøvet at tjekke, om der er sugarcane blocks, men jeg har ikke. Det står ikke, det er i samlingen. Så jeg tror ikke, der er nogen sugarcane blocks, desværre. Ikke af hvad jeg har kunne se i hvert fald. Så lad os se, om det har fikset sig nu, det her. Gamser. Nix. Det har det ikke. Så må jeg leve med det her, ser det ud til. Desværre. Ellers tak for tippet. Hvem var det, der gav tippet? Rasmus. Tak for tippet, Rasmus. Hvad så cool hestedreng? Lige for såret, hvis vi må det. Yes.
Kan jeg godt prøve at søge igen? Sugar. Nej, det er ikke sådan noget af det her. Cinnamon donut. Yes. Nej, der er så ikke ud til at være nogle sugar game blocks, desværre. Skal fjerne det i hvert fald, og det her. Det der kan komme her, det skal være her, ja, det skal være her i. Min yndlingsserie, det er Breaking Bad, uden tvivl. Jeg elsker Breaking Bad. Altså, nej, vi kan putte det her ind. Putter vi det der. Hvor var det så, jeg skulle egentlig? Nu begynder mit Minecraft eller mit OBS at se højt til CPU-forbrug. Nå ja. Det er da bare ved at være standard, at se højt til CPU-forbrug. Det var, når jeg skulle enchante det rigtigt. Enchante. Hvor jeg har købt Sims 4 henne. Jeg købte det på tilbud. På Cool Shop, tror jeg. For nogle måneder siden. Det kostede kun noget med 200 kroner eller sådan noget, så... Det købte jeg. Lad os prøve at se, om vi får en god enchantment. Please, Silk Touch. Please. Silk Touch! Yes! Tak for det. Dejlig, dejlig Silk Touch. Yes! Det er dejligt. Så kunne jeg ikke bede om mere. Vi ses, Andreas. Du må hygge dig og have en fortsat god tirsdag. Dejlig, dejlig Silk Touch, Silk Touch, Silk Touch. Gør alt så meget nemmere nu. Minecraft Pocket Edition, selvfølgelig kender jeg det. Jeg har det også selv. Men jeg har bare ikke spillet det i 100 år. Jeg spiller generelt bare aldrig spil på iPad eller iPhone. Nej, lad nu være, jeg skal ikke ødelægge mine ting. Og så er Marco Poo, velkommen tilbage. Vi ses, Basse Bamsemor. Du må også hygge dig, og tak for hjælpen. Og han fortsat god tirsdag. Nu tabte jeg lige det lort her igen. Oh. Det er en god pickaxe, det her. Den vader også bare igennem det hele. Så jeg skal passe på, hvor der jeg bruger den henne. Ja, nu ødelagde jeg det igen. Oh. Nej, lad nu være. Den vader bare lige igennem kalket her. Det skal den ikke gøre, men det gør den så alligevel, fordi den er fræk. Nå, du skal gå klokken 19. Nå, okay. Det var mig, der læste forkert, så det er jeg ked af. Men jeg tror snart, at jeg stopper streamen alligevel, så gør ikke så meget. Jeg skal have noget æde. Yes. Så er du lige her. Der skal være glas. Hvad var det så her? Ja, det tror jeg, det var. Og så skulle jeg lige fjerne. Åh, oh, fucking god, han vader bare lige igennem kalken, den pickaxe her. Nå, jeg skal også lige ned og hente det, jeg tabte hernede. Der var også noget. Ja, der var også noget glas, jeg spildte her. Man kan ikke spille glas, Rasmus. Okay. Ja.
Lol, jeg kan også komme vinduer på det her, skulle da. Jeg så også. Ah! Oh, cool! Sejt! Elsker de døre her. Så kan jeg også gøre vi... Åh, prøv at se! Fuck, det er nice! Så kan jeg også gøre dørene hvide, jo. Så passer det jo fint ind. Hvad med kan så meget lapisejer? Det skulle da være fedt, hvis jeg kunne gøre dem helt blå, som i lapis lazuli blå. Prøv næsten lige at gøre fordøren her lapis lazuli blå. Åh, må se! Nice! Jeg vidste, at der var mere til de her døre her, end jeg havde regnet med. Satan, det er nice. Jeg skal også lige have fundet noget til dørene deroppe, så. Der kan jeg tage dem med. Fordi jeg ikke har så... Jeg har ikke alverdens lapis, men... Hey, hvad med redstone? Ej, det passer ikke ind i designet, hvis jeg bare bruger blå over det hele, jo. Det er nok dumt, hvis jeg sætter røde døre på. Så jeg bruger dem her i stedet for. Nice. Hvor se. Hvor ser det godt ud. Så skal den være der også, skulle det ikke? Tror jeg. Yes, yes. Hvor var det ikke det, der skulle være? Øks. Godt afsnit af din karriere i dag. Tak skal du have. Jeg synes faktisk også, den var meget god, da det var redigeret den. Jeg tænker faktisk, det var faktisk meget gode episoder, de lavede der. Altså det gør jeg med sådan alle episoder selvfølgelig, fordi jeg vil gerne have dem så gode som muligt, men dagens episode synes jeg bare faktisk var meget god. Så det er jeg glad for, at du synes det var, Marco Poo. Så kan du se her på stierne. Åh, oh, ja, stierne! Ja, det tror jeg, det er næsten 100% sikker på, man kan. Lige prøve. Fuck, hvor er det nice. Ja, det kan jeg! Åh, oh, ser det godt ud! Jeg vidste, at der var noget mere, man kunne. Så kan man måske også gøre det med torchene. Det var det, man kunne med torchene så. Yes. Åh, nu er den lige blevet 100 gange bedre, den her carpenters mod her. Jeg kan også gøre det med hegn. Hatch. Hvad er en hatch for noget? Åh, der er også skabe. Ah, oh, nice. Chisel. Jeg kan også gøre det med barrier. Hvad fanden er en barrier? Det, er vist, ja, det må være det samme som hegn. Slope. Og man kan også gøre det med en lever. Lad mig lige prøve at gøre det med en lever også. Fordi så kan vi da få os en kønnere lever. Derovre ved dimsen der. Hvad skal jeg bruge? Nå, der har jeg noget på mig. Nej, skal jeg vist bruge det almindelige stykke, der er cobblestone. Og det kan jeg bare lige hurtigt gå ud og hente. Lige her jo. Der er dog sådan et der. Sådan et der. Åh, det er dejligt. Sådan der.
Skal man bruge det mindste cobblestone til det? Nej, det burde jeg hurtigt lige kunne finde. Det er der ikke det hernede? Det burde der være. Sådan et almindeligt cobblestone, eller hvad? Dengang så den ud. Hvad med her? Nej. Så stjæler en fra villagerne. Det må jeg godt. Det får en god sagstjeneste jo. Så får de også lige sådan en her i stedet for. De lægger ikke mærke til forskellen alligevel. Velkommen tilbage. Amelie. Hvis jeg udtaler det rigtigt. Det går jeg på et tidspunkt. Jeg kan ikke huske, om jeg gør det. Eller jeg ved ikke, om jeg gør det mere. I hvert fald velkommen tilbage. Og hvad så Bert? 06171. Jeg kan også lige have sat torches her udenfor. Hvor er det flot. Vent, hvordan? What? Nå, man skal bare bruge... Jeg skal ikke engang bruge sten, jeg skal bare bruge en pin. Så kan jeg prøve at bruge en redstone blok til det. Det tror jeg vil se godt ud. Nice. Bare sig arme. Okay, så siger jeg bare arme. Det er jorden. Og redstone block. Åh, prøv at se. Fuck, hvor det er nice. Hihihi. Elsker jeg seriøst de mods her. Elsker dem mere og mere for hver minut, der går. Skal bruge min stik med en blok under. Ikke til Carpenters lever her. Det var den, der ville lave. Men du har i hvert fald ret i, at man skal bruge en stik og en cobblestone. Pull bare cobblestone herind. Så lige se, hvad det er for nogen. Charnet bør jeg har, og en kan vist ikke. Infinity, hvad er det for... Hvad er Infinity til? Enchantment, hvis der er nogen Minecraft-eksperter her. Om I så ikke lige kan fortælle mig, hvad Infinity det er til. Enchantment, hvis det er en almindelig en. Ikke arme, men... Arme som i arme. Arme, men arme. Eller amme. Amme. Jeg er så dårlig til navne. Hvad er der for nogle tønder? Det er sådan nogle tønder, som jeg har cider i. Som bruges til alkohol og sådan noget. Fordi vi kan lave juice og sådan noget her i. Sådan der. Nej, stop. Nej. Det driller. Sådan der. Jeg tror lige, at jeg skal lave en dør eller noget, for at kunne komme ind faktisk. Jeg kan også bare bruge en stige. Jeg tror bare, jeg bruger en stige eller en trappe. Eller, måske laver jeg laver nok en trappe. Nej, stop. Tak skal du have. Det ser så dumt ud med de dimser her. Jeg ved om det er fordi, om jeg sætter det om på kalk. Prøv lige at gå op og tjek. Prøv at sætte den under jord. Hvordan går man ind igen? Au! Hold kæft, mand. Jeg skal op igen. Lad mig komme op igen, kom så. Næh. Det er en eller anden mod, der går ind og generer. Jeg kan lige så godt lade jorden blive op, jo. Jeg skal jo kunne finde en måde heroppe alligevel på, jo.
Infinity er det bue, så du skal have en pil, så du har uendelige pile. Åh, er det den? Er det den enchantment? Åh, jeg fandt lige to af dem så. Fedt. Så fandt... Hvordan... Jeg troede, det var utroligt svært at få fat i sådan nogle enchantments. Og jeg fandt lige to bøger med det. Eller jeg fandt det for... noget tid siden. Og så gik tag i Mark. Jeg er blevet klippet, ja. Jeg er amme. Amme. Nå. Kan du bedre lide den her modpack end Fims eventyrpacken? Ja, jeg kan meget bedre lide den her indtil videre. For der var alt for meget at undersøge i Fims eventyr. Der er til gengæld, det er sådan lidt mere direkte af Fraser den slags. Jeg tror, det er fordi, at Fims eventyr, det var 1,4 eller sådan noget. Hvorimod det her, det er 1,6,4, så lidt nyere. Jeg tror, det er det, der gør det. Nå, lad os se, om jeg kan få lavet, kan jeg få lavet en trappe eller noget herop. Jeg bruger bare jorden der. Måske en trappe, der går den her vej her. Ja, det tror jeg bare. Findes der et eller andet hvid slab eller trappe stair? Der er quartz stairs. Skystone. Hvor finder jeg Skystone henne? Det vil jeg egentlig gerne. Jeg ved, hvor jeg finder henne. Prøv at se her. Skystone. Nå, det er vist bare noget, jeg skal finde ud af det vilde. Jeg ved ikke lige, hvor jeg finder det henne. Ja, jeg tror bare, jeg tager de her trapper her. Jeg tror faktisk, der var nogle af de trapper, eller noget af de tre der, den der vej der. Så jeg kan bare finde det den vej. Hov. Det var her, hans stien var. Man kan få det i Technic Launcher. Det kan man faktisk. Det var faktisk i Technic Launcher, jeg fandt den her modpack her, men det virkede ikke. Der skete en fejl, hver gang jeg prøvede at downloade det. Og så Chris 13 gik i. Så jeg prøvede at downloade det til Technic Launcher faktisk, men det virkede ikke. Så jeg downloadede det manuelt i stedet for. Tænk hvis vi ikke på Explosive Arrows. Damn, så er der bare eksplosion over det hele. Explosive galore. Og så er Labogil. Sleep at night. Er det ikke nat efterhånden? Vent, nå. Vent, er det ikke engang nat endnu? Det kan være bare det glasset, der gør det. Nej, det var midt på dagen. Jeg troede, det var ved at blive mørkt. Find der ikke et eller andet ur eller sådan noget? Watch. Nej, det er klok, det hedder det. Klok. Nej, der findes kun det her. Det kan jeg også lige hurtigt lave. Easy. Det er easy at lave. Og et stykke redstone. Så var der også en item frame, jeg skulle bruge. Jeg havde vist en ekstra item frame et eller andet sted. Hvor var min ekstra item frame? Jeg havde da en ekstra, havde jeg ikke. Hvor var min ekstra item frame henne? Jeg havde en ekstra... What the fuck? Nå, så laver jeg da bare en ny. Hvis det skal være på den måde, altså. Psh. Sådan der. Og der er crafting table. Der. Og der er helt almindelige ure. Min yndlingsfrugt. Jeg kan kun lide æbler og druer, så... Det er enten æbler eller druer, der er min yndlingsfrugt. Jeg tror bare, jeg har et ur her. Sådan der. Det er stadig midt på dagen, så jeg går ud og henter de træer der nu.
Jeg burde også have en dør den her vej her. Ja, det tror jeg også lige, jeg skal have lavet. Jeg kan også bare til den her vej jo. Det var lige her. Jeg kan også lige plukke nogle æbler. De er jo klar til at sætte ud til nogle af dem. Hey folkens, har I noget som er slag lige nu? For mit OBS blev med at sige, at det er ved at... at det bliver ved med at bruge for meget CPU. Så jeg vil egentlig gerne vide, om I har noget lag eller noget som helst lige nu. Hvad det er, jeg laver? Jeg laver alle mulige ting. Så... jeg er sådan set bare ved at pynte på mit hus lige nu. Åh, det ser nice ud. Om det er modded Minecraft? Det er modded Minecraft, ja. Det hedder Life in the Forest. Ingen lag. Okay, fedt, fedt. Så det var mit OBS, der lyver for mig. Tak for det, folkens. Hvis du skriver udropstegn modpack, så kan du få, så får du et link til modpackens hjemmeside. Så de her træer burde kunne fungere godt som trapper i huset. I hvert fald indtil videre, siden jeg kan få noget bedre jo. Hehe. Mangrove sapling. Ew. Det er mangrove træ. Ellers er det hans computer, der er lort. Den er... Det er ikke lige den bedste computer i hvert fald. Den kan bare godt lide at... altså den burde kunne holde til det. Men nogle gange så har den det bare med at... sådan at sige den lag uden grund. Jeg har ikke fundet nye diamonds, nej. Eller jo, jeg fandt på en måde. Jeg har ikke fundet nye diamonds siden dem jeg fandt i sidste stream. Jeg har ikke været nede af mine. Jeg har fokuseret fuldkommen på huset i dag. Jeg kan godt lide dig. Åh, tak. Bert 06071. Det er jeg glad for, at du kan. Jeg gider ikke tage for det træ der, det er for meget. Det er for meget bøvl. Sætter jeg den her ned, fordi så kan jeg ikke se, at den bruger for meget CPU. Hvor meget træ er jeg egentlig ved at have? Ej, jeg har næsten en stack, det burde være nok. Jeg kan aldrig komme tilbage jo. Hvordan har du så diamond ting? Du mistede dem jo. Nå okay, så smuttede du efter at ja, altså, jeg menede lidt efter, at der var jeg død igen. Og der fandt jeg så nye diamonds. Så du må vist være smuttet før at ja, jeg tror du smuttede før det var jeg fandt dem igen. Så ja. Jeg er faktisk ved at være meget glad for mit hus. Det vil se fedt ud. Jeg tror bare jeg skal til at have sat nogle pæle på eller sådan noget, fordi det er ved at se lidt ustabil ud. Nej, der er ikke flere æbler klar. Jeg burde få lavet nogle flere æbletræer egentlig. Ja, det gør jeg nu. Det gør jeg, når der gror flere æbler. Det er nemt nok jo. Kan jeg kigge på det? De trapper her. Ikke lige det kønneste, men jeg tror det passer bedst i huset her. Jeg prøver at se der. Nice. Lad os kigge på det. Så er det den her vej her, jeg skulle lave trapperne, ja. Ja, nej, det var vist her. Var det ikke?
Jo, for vinduer, der kommer der også. Sådan. Yeah, se der. Ah, nice. Jeg må op med dig. Sådan der. Kan man lige gå op til enchantment table her. Fantastisk. Fantastisk. Der er ikke sket, der er sket meget på den tid, jeg har været væk. Dit hus er meget flot, Rasmus. Tak skal du have, Dillermand. Jeg har også brugt en... meget har jeg brugt? Jeg har brugt snart 4 timer på at bygge videre på det, så... Det... Ja, så er der er brugt noget tid på det nu. Jeg er også ved at være stolt af det, faktisk. Så, jeg vil også gerne have bygget en bro snart, men... Lige tjekke, om der kommer flere nye æbler. Nå, det er der ikke endnu. Eller er det her? Jo, det var lidt her. Jeg kan også bare finde brug det bone meal, der er lige herinde egentlig. Der var et stykke bone meal her, jeg lige kan bruge hurtigt. Eller bruge det der, ja. Sådan der. Så kan jeg lige få 2 nye æbletræer her. Tak for follow, Clausen 1. Hvor gammel du er. Jeg ved ikke, hvor gammel du er, men jeg er 21 år gammel. Jeg kan godt lide din stream. Du sidder, og du synes, jeg var det. Jeg er glad for, at du kan lide streamen i hvert fald. Og der skal heller ikke meget til, før jeg synes, at folk er søde. Så ja. Men godt, du kan lide streamen i hvert fald. Det er jeg glad for, du kan. Spis noget blæksprutte. Dejlig blæksprutte. Lad os lige sætte nogle tortis her til pynt. Ligner stadig lidt en flue, det der. Nå. Og tak for follow, Oliver The G. Har du troet, hvordan der er gået et par timer nu, uden der er kommet followers? Nu kommer der lige pludselig 2 i træk. Det er jeg glad for, det der. Det er nok fordi folk har været ude og spise den slags jo. Jeg kan begynde at sætte noget kalk nogle af de steder der, hvor det begynder at se kremt ud. Sådan den her vej her. Lige der. Jeg burde også sætte nogle torches her, fordi der kan nok spawne et par monstre her. Hvad der er 2 for? Skal... Der. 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 Jeg kan godt lide, hvordan jeg holder hovedet skrå, mens jeg er under det her. Åh, jeg er så tosset. Så skal de også lige være der. Du er 8 år gammel. Okay, så. Så ved jeg det. Det er dejligt, bedstefar. Det er nemlig rigtig storm. Nå, det var det. Er så Morten 123A? Velkommen til. Jeg tror, jeg skal bruge mere kalk. Ja, det skal jeg nok. Selvfølgelig skal jeg det. Jeg er fandme ved at være stolt af huset her, hvis jeg gerne vil være lidt selvglad. Bare se, hvor flot. Nej, jeg skal bruge mere kalk herover, ja. Tager jeg bare lidt mere kalk. Stjæler det. Hey. Når man kommer ud herfra. Nej, nu... Nej! Nej! Tak skal du have. Jeg burde også få blokeret det hul der, fordi det er egentlig ret grimt. Og ret irriterende, hvis det er, jeg falder ned i det. Man udtaler givet på engelsk. G. Oliver G. Det er i orden. G. Det skal jeg huske på. Oliver the gangster. The G. Sådan der. Ja, måske skal jeg også... Ja, må jeg heller.
Så noget gulv må jo ikke være udenfor, jo. Indendørs gulv må ikke være udenfor, jo, så... Jeps, jeps, jeps. Åh, kom så. Luk. Sådan der. Jeg tror også lige, at jeg ender lidt ved sengen igen. Det er tid til noget andet betræk. Givet, at man også kan ændre på betrækket. Sådan. Ja, vi tager det her betræk lige nu. I hvert fald. Jeg skal også have en ny hammer. Hammer, hammer, fedt. Nu kan man høre den dumme kirke igen. Ej. Nå, men hvis jeg har... Hvad for nogle buer kan jeg egentlig lave? Jeg havde de der Infinity. Noget der. Der findes jo... crossbow. Der findes jo mange forskellige buer jo. Composite bow. Den var ikke særlig god faktisk, fordi... Ja. Crossbow bolt. Man skal vist også bruge... Recurve bow. Hvad er recurve bow for noget? Der findes to forskellige slags buer. Nå, man kan putte letter på en af dem. Ja, jeg tror bare, jeg prøver med min longbow her. Så skal jeg også have en anden vilde, rigtig. Det laver vi da bare lige, sådan en anden vilde der. Så skal man bruge... Er det ikke fire stykker iron blocks? Eller er det tre? Jeg tror faktisk, det... Kom her, sådan her. Sådan her. Nå, så er det en i midten også. Kom nu, giv mig det. Sådan der, sådan der, sådan. Nej, er det ikke? Så må det være sådan her. Og så sådan her. Yes, der var den. Nå. Brugte vi lige lidt for meget iron der. Det kommer nok. Det er hammer, hammer fedt. Jeg kysser dig om lidt. Ah. Tror jeg ikke lige. Det kan også være, at jeg skulle sætte nogle trapper her. Ja, det gør jeg bare lige hurtigt. Yes. Det ser ikke lige så godt ud sammen, det der. Men det går nok. E. Hello. Sandier. Tak skal du. E. Nej! Sådan skulle det ikke gå. Så hopper vi der bare. Vi hopper bare. Yeah. Sådan, nej. Så skal jeg også have et andet her, faktisk. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal her. Det finder jeg nok ud af. Der er masser af ting at lave, jo. Kirkehate. Sætter bare den her. Fordi så vil jeg gerne have den repareret. Nej, det var det der enchantment, jeg skal bruge den på, det er rigtigt. Jeg finder det her nede, henter den. Infinity... Der var den. Nej, det er ikke altid engang nok levels til, nu hvor jeg egentlig tænker over det. Nej, det var ikke sådan der. Ja, jeg skal bruge level 6. Om jeg tør gætte, hvor gammel du er. Ej, jeg tør ikke gætte, hvor gammel folk er, desværre. Hvad er skor for forskel på den lille og den store bue? Den her bue her, den kan vist skyde længere, fordi den hedder, det hedder en longbow, det her. Den kan vist skyde lidt længere. Det er vist den forskel, der er, tror jeg. Ja, der er hul i gulvet der, hvor man giver sig, det er rigtigt. Fordi vi ser, hvis der er... Tak for follow! Dope to fresh for you. Der er hul i gulvet her, fordi jeg ellers skal ikke åbne kisten. Jeg satte kisten på et dumt sted, så... Ja. Det er ikke noget, jeg kan gøre noget ved nu. Desværre. Det er så dumt ud, men ja. Det er nødt til at være der. Hvorfor er der egentlig...
Hvor kommer det derfra? Nå, det, måske, det kommer måske derfra, ja. Ja, det kommer igennem døren, prøv at se! Lyset kommer igennem døren, hvor er det smukt! Jeg elsker den her modpack, ja. Den er så nice! Du må spise godt, Dybæk. Og velbekomme. Jeg burde også snart få spist, men den er så hyggelig, den modpack her. Jeg gider ikke forlade den nu. Jeg tror også lige, jeg skal have sat nogle flere vinduer. Jeg skal også bruge flere vinduer snart. Men der skal nok være nogle vinduer sådan henad her. Eller noget af den stil. Lad os prøve at se her. Der vil lige være nogle vinduer her. Og hernede også. Så skal jeg lige have et stykke kalk der. Pup. Jeg ved bare ikke, om der skal være vinduer hele vejen omkring her. Ej, det skal være det så bedste ud, måske. Ja, måske.